med, så har jeg fået indkøbt flere skyttefisk, og jeg er lige ved at fodre med, hvad hedder det, myggelarver. Og I kan se dem i vand, derinde var de bare tonser rundt og snupper de her myggelarver. Det er ret spændende. Udover det, så har jeg selvfølgelig, altså nu er der virkelig ved at være liv i mit akvaterrarie herinde. Eller akvarium, det er jo egentlig kun akvarium, hvor vandstanden er sænket. Så, men jeg synes, det er simpelthen så spændende med de her skyttefisk. Selve, altså der er 5 styk nu her, og jeg har været hente 3 i dag, og de æder lige med det samme, når de er kommet i. Jeg afklimatiserer dem stille og roligt med, fordi jeg ved ikke om de har salt i vandet derude. Jeg har en lille smule salt i mit vand, men det er ikke noget særligt. Så jeg ved faktisk ikke, hvor meget salt der er i, men jeg tager sådan lige en halv time, hvor jeg afklimatiserer dem. Og det bør man egentlig gøre, når man får fisken i. Men norsk flagtetra, det er dem, I kan se dernede med en røde hale. Og så har jeg mine pansermalere. Det er smaragdpansermalere. Og dem er der rigtig mange af. Og de er underligt nok, så de andre pansermalere, stærbejer her, de kommer ikke så tit frem. De går mere over bagved og gemmer sig. Men det er jo fedt at se sådan et liv i sit akvarie, eller i det her. Og så kommer skildpadderne en gang imellem op og kigger, når der bliver fodret. Lige nu der er de gået ud på deres forskellige pladser hen i hulen derinde. Man kan se ved træruden, der er der udover, jeg tror, at udover selve, hvad hedder den, skildpadden derinde, så er der også sådan maler derinde også sammen med. Det er sgu egentlig mærkeligt at tænke sig, at de bare kan gå sådan. Og når jeg sådan fodrer til skildpadderne, så kommer de forbi alle sammen, og skildpadderne de jogger bare rundt på de her pansermalere, og der sker ikke noget. Det er ikke sådan, at den snapper efter pansermaleren, den spiser fodret, jeg smider ned til den, og så er det egentlig sådan, nærmest som om, at sådan skal det bare være. Der er ikke noget, jeg oplever ikke det der, at de betragter malerne som foder. Det er selvfølgelig også, fordi de får mad, men til gengæld så har jeg set dem være lidt fundet over de her skyttefisk, og dem har de altså svømmet lidt efter. Så jeg kunne godt forestille mig, at hvis de kunne få fat på dem, så ville de ikke betænke sig et øjeblik, så ville de gufte dem. Men nu skal de bare op i en god størrelse og blive lidt robuste også, og så tror jeg, at det kommer til at fungere rigtig godt sammen med. Hvis I nu sidder og tænker på, at det er jo brakvandsfisk det her, og det er det også, så er de så små nu, at de sagtens skal gå i ferskvand, og det kan de i lang tid endnu. Men som jeg også har sagt tidligere på den længere bane, så skal man nok tænke brakvand ind over. Så, og det kommer ikke til at ske altså, på den her. Det er jo mit akvaterrarie, men det er jo lige før jeg godt finde på at bygge sådan et specielt mangroveakvarier til skyttefiskene. Dem er jeg blevet virkelig fascineret af. Og det må vi se. Sådan, altså der skal jo være lidt at lege med fremover. Så, og jeg kan super godt lide at gå og bygge sådan nogle anlæg heroppe. Jeg synes, det er simpelthen så spændende. Jeg bør måske lige nævne med hensyn til landdelen heroppe, at der har jeg stadig en varmelampe på, men efter jeg har flyttet mine guldørterapiner, så bliver der stort set ikke brugt den plads deroppe. Jeg har prøvet at slukke varmelampen, og for at se, om det ændrer noget på tingene, men det gør det altså ikke. Så man kan sige, at Odoratus, den er simpelthen så, hvad skal man sige, den er i vand det meste af tiden. Og specielt i sådan et akvarie her, hvor jeg inde i et andet, jeg havde mit andet akvaterrarie, det var måske lidt lettere for dem at komme op på land. Så der skete det altså, de lå op under varmelampen, men her, der sker det sådan set ikke. Temperaturen i akvariet er også 26 grader, så det er måske forklaringen. Hvis man har koldere vand, kan det godt være, at de vil gå op under lampen, men det sker altså ikke her. I kan stadig se min lille UV-enhed derovre, den der mærkelige kasse derovre, der står. Og selve farven, altså farvestofferne, synes jeg, der sker et eller andet positivt, når man kører hen over UV'en. Altså ligesom om, at jeg kan ikke sige, om det bare synes klarere, eller
det tager den der lidt gullige farve eller sådan noget, det er det, der gør forskellen. Men der sker et eller andet, så det tror jeg har været en god investering, i hvert fald indtil nu. Så har jeg lagt nogle blade, nogle kæmpe store blade, som skulle, de ligger sådan lidt over bagved. De er egentlig købt ind til mit akvarie inde med malerne, hvor jeg har æg. Så jeg har prøvet at smide en tre blade ned i det her, også for at se, hvad det har af virkning. Men det er sådan nogle blade, man bruger til at lægge vandet for at tage svamp, hvis der er. Ikke fordi fiskene er ikke syge eller noget, men jeg har bare prøvet at smide sådan nogle blade i herinde, for at se, hvordan. Det skulle være nogle blade fra mandel, træ eller noget. Men de er købt simpelthen som sådan nogle svampedræbende. Hvad hedder det? Altså, deres virkning har sådan en svampedræbende effekt. Jeg ved ikke rigtig, herinde der bliver der nok ikke mange. Der kan godt blive lagt æg ind imellem fra malerne. Men det er nok meget begrænset, hvad der kommer ud af unger, fordi der er simpelthen så mange fisk i, som vil gå og tage, hvad hedder sådan noget, altså æg og så videre. Så. Men det er simpelthen nogle helt enormt spændende fisk, de her. Hvis nogen af jer har, har prøvet at have sådan noget skøttefisk, så kan I bare, I må gerne lige skrive. Jeg kunne tænke mig at høre lidt om jeres oplevelse med det. Det kan også være, at jeg er helt på afveje med det, altså at det er dødsdømme på et eller andet måde, men ofte så er der altid nogen, der er så negative omkring, altså det er sådan noget med, at bare vente og se, dine planter er væk i løbet af 14 dage, og sådan, og de graver det hele op, og jeg ved ikke hvad. Og jeg synes faktisk, der er ikke noget af det, som holder. Altså mine planter, de er der stadigvæk. Og selvom jeg har flyttet rundt på planterne, så der er ikke noget med, at altså, odoratusen den graver, ja det gør den, men det er sgu bare for at skjule sig og holde fast i stedet for at beskytte sig. Den graver ikke bare op for at grave noget op. Og hvis du har nogle huler til den og sådan noget, så graver den altså ikke på den måde. Det er rigtigt, de gule ører, de æder alting, men de er jo kommet væk herfra, så planterne, de vil bestå herinde, og jeg har så måttet plante nogle kryptogryner herinde, altså tynde lidt ud i den og flytte rundt på den, så det har givet lidt mere luft herhen, og så har jeg sat nogle flere anubias hen i enden herinde, så de ligesom lukkede om bag ved den her lavesten, der kunne fisken godt sådan i panik komme til at sætte sig fast om bagved, så der har jeg simpelthen sat sådan en klynge op derhenne for enden. Den store rod, jeg har købt, jeg satte ned i vandet her, det ser ikke ud til, at den farver vandet helt voldsomt meget endnu. Så nu må vi se på den længere strækning, hvordan. Jeg er ude ved Tantes have i dag også, der har I fået nogle små odoratus unger ude. Og de var egentlig, de var godt nok små, vil jeg sige. Jeg har godt nok sjældent set så små unger i handlen. Og de kostede 400 kroner stykket. Det er vel egentlig måske en meget fair pris et eller andet sted. Så, men altså, jeg har ikke købt noget med hjem derude fra anden fiskene. Noget til at rense ruder med, som specielle, sådan nogle hvide stykker filt eller sådan noget. Det kan jeg godt lide at bruge. Det bliver brugt til at rense kryl med. Og så har jeg købt de her skøttefisk. Virkelig, virkelig spændende. Så ja, men nu er jeg kommet op på maks tid efterhånden, tror jeg, så jeg må nok hellere få stoppet mit lille klip her. Men jeg håber stadig, I gider at følge med i de her små videoklip. Og de er jo på dansk, og det er fordi, altså det gør mig ikke noget, der ikke er en hel masse seer på de her klip, men jeg synes, der bør være noget på dansk også. Det skal ikke bare være på engelsk det hele. Så derfor så holder jeg mig til det. Så, yes, men tak fordi I kiggede med. Hej med jer.